Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Souvent accès à internet. On prend des photos et on fait des films pour des présentations à l'école. La collège et nous allons vous laisser pour continuer les français. Merci. Prinsesse, meget velkommen. Prinsesse Marie, må vi høre noget om, hvad synes de om de undervisningsformer, vi har set i dag? Det er så vigtigt, at vi har ingen tvivl om, at det er den skole bliver en af de dygtigste skoler. Ja. Det er så vigtigt med IT og teknologi, og de ældste lærer de yngre, og det er virkelig fantastisk. Det er et rigtig godt projekt, og jeg glæder mig til at se resultaterne. Ja. Og deres egen søn, han begyndte allerede at lege med computer derhjemme. For sønner og datter og alle sammen. De leger alt. Ja. Godt, tak.